I dag der skal Oscar og jeg altså spise 1000 proteiner. 1000 gram proteiner, det er altså vildt meget. Det er simpelthen sådan, at kroppens daglige behov for proteiner er 0,83 gram protein per kilo kropsvægt. Så det kommer helt an på, hvor meget du vejer i forhold til, hvor mange proteiner du skal have for opbyggelse og vedligeholdelse af muskler. Vi skal ikke spise 1000 hver. 500 proteiner herover, 500 proteiner herover. Så det er 1000 til sammen. Og 500 gram proteiner på et døgn, det er rigtig meget. Det er rigtig meget. Det er rigtig meget. Der står i hvert fald på Google, at du kan risikere at få nedsat nyere funktion, hvis du indtager for mange proteiner. Vi må ikke bruge noget, der er decideret proteinbar, eller proteindrikke, eller proteinpulver. Hvad er der meget protein i, og hvad for noget er der ikke særlig meget protein i? For eksempel som parmaskinke, vi har sådan noget som æg, er der rigtig høj protein i. Tun er der rigtig høj protein i. Det er der måske mange, der ikke ved, men der er sindssygt mange proteiner i mælk. Er 1 liter tun der? 1 liter er 1 kilo. Det er rigtigt. Så 1 kilo fjer er også, altså bare stadig 1 kilo. Ja, bro. Der er simpelthen 67 gram protein per 100 gram flæskesvær. Der er sindssygt meget fedt i det også. Vi har altså købt alle de her madvarer her, og vi skal altså til at lave morgenmad nu. Lad os komme op og få noget morgenmad. Vi er fucking sultne, og vi har masser af gram protein, vi skal nå ind i dag, så... Okay, godt, så er første måltid altså serveret her. Vi har altså målt og vejet alt, hvad der står ved bordet. Så vi har altså noget skyr med noget salat-topping ovenpå. Det er sådan noget nøde-mix, og der er bare så sindssygt mange proteiner i det. Men det er altid sådan noget salat. Nu har vi så puttet op på skyr. 100 gram flæskesvær, fordi vi er nødt til at have en blodspurt. Så har vi æg, bacon, der er ost med ost på en bolle her. Vi har smørost med skiveost ovenpå. Og så er der altså mælk. Vi bruger altså en app til at regne de her forskellige ting ud. Og lige nu, der har vi altså 325 gram protein. Lige her. 188 gram fedt. Det er de der bare fuckers. Ja, det er dem her. Der er rigtig meget lort. Der er 4.400 kalorier her. Ja. Så det er lige før det bliver en 10.000 kalorier challenge også det her. Vi sætter et eller andet på fjernsynet, og så kan I altså få lov at se os her speed up. Spis det hele, for vi kommer ikke til at smide. Vi ses om lidt. Bum, så er det med skålen i hvert fald. Fuck, jeg synes der er meget, altså, der er virkelig meget mad. Sidste bid på min bolle her. Spidt med bacon og æg. Jeg er sådan halvt færdig med min mælk, og så mangler det her skide klamme yoghurt der. Det kan jeg slet ikke overskue det der. Vi er lige ved at være der. Jeg er færdig. Fuck, jeg synes... jeg troede faktisk ikke, det ville være så hårdt. Altså, Oscar, jeg ved ikke, hvor længe du har haft de her boller inde i ovnen, men det er fuldstændig vanvittigt, så tørre de er, de her boller. Jeg har lige sådan... tre slukker den her mælk. Hæftigt første måltid her. Det bliver sværere, end jeg troede. Hvad helt ærligt. Øj, hvor er jeg fuldstændig ødelagt. Og lige vi sidder og chiller lidt i sofaen, lige fordøjer maden her. Vi skal bare ned og have en træning herefter, det tror jeg er meget sundt. Okay, så blev klokken altså lidt hen på eftermiddagen. Klokken er allerede 2, og det er fordi, at hvorfor bliver man træt af at spise så meget mad? Ja, det er stadig pissemæt. Men i hvert fald, vi har altså fået træningstøjet på her, og nu tager vi altså ned og får en træning. Så det får I selvfølgelig nogle klip af, så lad os håbe, at vi bliver lidt sultne efter træningen. Lad os gøre det. Thank you.
til frokost. Det er en lidt sen frokost, vi tager. Jeg er rigtig, rigtig mæt hele dagen, og er stadig faktisk en lille smule mæt, føler jeg i hvert fald. Vi har simpelthen fået legnet en masse mad op nu. Vi bruger altså appen her til at veje alle vores madvarer på det. Så omregner den simpelthen per gram af en bestemt madvarer, hvor mange proteiner, hvor mange kalorier og hvor mange alt det der ting. 455 gram avocado, 200 gram rejer ovenpå, 300 gram tun i vand, 550 gram kylling inde i ovnen lige nu, 100 gram flæskesvær, 65 gram mayonnaise, 55 gram mayonnaise, tun, 10 gram i alt på avocadomad her. 20 gram pesto, det er 180 gram for to boller. Hvis vi flækker det her, så er det på 700. What? Okay, så, sindssygt nok. Lad os bare gå i gang. Nu må vi se, om vi kan komme igennem det her. Det er altså kun vores andet måltid i dag. Jeg er faktisk ikke engang særlig sulten. Det er virkelig heller ikke. Så det, If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit on. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that nani in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag. Skål. Jeg har 550 gram kylling ind i ovnen også. Det er et mirakel, hvis der ikke er nogen, der brækker sig efter det her. Skal vi se, om vi kan gøre det først? I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. Oh shit, hvad fuck? Altså, vi kan ikke spise den kylling der. Det kan vi ikke. Det skyder på. En hel avocado hver, en bolle med en hel dås tun hver. Rejer, mayo, det er lækkert. Bare tanken om de der kyllinger der. Nu går vi lige op og henter en kylling, og så finder vi ud af det. Vi mangler lige kylling. Mangler vi lige flæskesvær. Åh, så mangler vi flæskesvær, men til sidst, mand. Fuck, det var dør, mand. Ja. Jeg stopper her. Jeg kan ikke mere nu. Altså, det er min mave, jeg ved for det her. Vi må altså kæmpe, vi når altså ikke igennem hele det her måltid her. Desværre ikke. Så må vi lige regne de sidste kyllingestykker fra. Vores fiskesvær må vi altså også lige regne fra. Jeg er ude i maven. Altså, shit, jeg er ude i maven. Skål. Vi ses. Shit, bro. Altså, fuck, jeg er ude i maven. Det er helt sindssygt. Okay. Update nummer... Jeg ved det ikke, bro. Jeg ved det fucking ikke, bro. Men klokken er i hvert fald 8. Ja. Yeah. Ja, vi har lige sovet med det. Ja, vi er faldet i søvn igen. Det er for fede mennesker, de er sådan lidt mere... Ja, sådan lidt mere... Tror du, hvad jeg mener? Sikker på, du har smagt det bare. Alle burger for det burger koncept. Fucking flip screen og sådan. Nu, der vi beslutter os for, rejser os op, kommer op. Det står på skærmen, vi mangler det her antal kalorier. Og nu, der skal vi beslutte os. Proteiner, ikke også? Vi mangler stadig... Det kommer op... Oh, fucking... Vi mangler stadigvæk, det står her på skærmen, vi mangler stadig så mange proteiner her for at gennemføre. Nu skal vi altså lige op og stå ude på en tur. Der er en lort, der gerne vil med. Men det... Så tager vi hjem bagefter det, og så spiser vi resten for at gennemføre det lort. Ses vi bare til næste måltid. Ses. Klokken den er 10:15. Ja, det er blevet sent. Vi har simpelthen ikke kunne spise noget før nu. Konstant med. Man har sådan ikke lyst til at spise noget. Det er kylling, vi regnede fra, som var cirka halvdelen, lidt mere end halvdelen. Så med minus 100 gram flæskesvær og 275 gram kylling, der er vi altså på 584 gram. Vi skal altså flække de sidste 400 nu, hvis vi kan. Men det kan vi. Det skal vi. Det her det er et rigtig godt alternativ, hvis I derude godt kunne tænke jer en fedtfattig, høj protein, lækker aftensmadsret. Chili-pandekager som vores bund. Med puré ovenpå det. Pynte dem med salat, agurk og parmaskinke og bacon. Lad os få lavet i hvert fald. Lige nu foran os har vi altså to pizzaer med parmaskinke, 95 gram flæskesvær, 200 gram skyr med nødmix, gurk, og det er bare for at gøre det sådan lidt lettere at få ned. Når vi får alt det her ned, har vi altså indtaget 875 gram proteiner i dag. Det er dem der tof, den her. Jeg kan slet ikke overskue at spise noget som helst lige nu. Når vi har flækket det her, for det gør vi, vi kommer til at flække det her, så har vi indtaget 11.170 kalorier i dag. Lad os komme i gang. Det her parmaskinke der, det er fucking saltet. Jeg har lyst til at drikke vand hele tiden, men det er også bare dumt at fylde maven med vand. Fordi, som vi alle sammen ved, der er ikke nogen proteiner i vand. Hvad laver ham her nu? Jamen, hvis man bare lige kunne folde ham. Ja, så. Du ved, at du skrubber
mand. Det er så saltet det her. Det er helt sindssygt. Det kan faktisk forfærdeligt. Hold kæft, mand. Jeg kan ikke gøre mere saltskål. Vi har sådan en skål der. Det sveder helt af sig at spise. Du er en fucking maskine, jeg svøver, du er. Ja. Hvad fanden sker der, bro? Okay, vi fortsætter. Nå, det er fint nok, hva'? Nå, så kan man godt, hva'? Får man rigtig at snyde os andre til at tro, man er lige ved at kaste op, hva'? Altså, hvis du allerede har givet op, bro, så gider jeg selvfølgelig ikke mit mere. Lad mig bare være ærlig. Og klar at give op? Klar. Ej, hvor er jeg skuffet. Fuck, hvor er jeg skuffet. Jeg er faktisk virkelig overrasket. Jeg er faktisk virkelig skuffet også. Altså, hvis Oscar allerede har kind of givet op, så gider jeg selvfølgelig ikke blive med at spise. Så når vi det ikke. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke spise resten af alene. Nej, jeg kan ikke mere. Jeg har massivt ondt i maven. Altså sådan. Vi stopper her. Vi ender altså med at have indtaget 846 gram proteiner i dag. Men hvor jeg helt ærligt sige, jeg er sindssygt skuffet. Jeg troede faktisk godt, at vi kunne klare det her. Det vil sige, at vi har spist cirka 425 gram protein i dag alene. Det jeg faktisk synes er meget imponerende. Jeg troede slet ikke, at vi kunne spise så meget. Det er måske sejt nok gået, men jeg troede godt, at vi kunne nå det. Altså desværre. Hvis du kender en madvarer, som er påfyldt med proteiner, som vi ikke kender til endnu, og ikke har haft med i den her video, så skriv den lige her ned i kommentarfeltet, så vi rigtig gerne se jeres bud. Så i hvert fald tusind tak, fordi du har set med. Vi håber, du har nydt det, og så ses vi altså bare